Jeg vil så også sige, at altså, hvis man kunne leve på vinterferie resten af sit liv, så gjorde jeg det gerne det. Ja. Åh, pisse sniper i kirktårnet. Nej. Tak. Gå nej. Han er på. Fuck, sorry. Har nogen Skal det. Pas på her. Fuck. Og se toppe venstre, venstre, venstre. Marble over. Ah ja. Okay. Åh, oh, der er nogen, der kigger på mig. Ah ja, ej. Oj. Hej. Ja. Gassen tog mig. Nej. Jeg er ude. Hej. Bernie, han er lige ude. Sniper helt over i. Jumper. Ej, okay, hvor er I gode, man. Yes. Ej, hvor er du god, man. Jeg nåede lige at tænke, han står sikkert på tøren der. Den blev bare på at være snu, den der. Den blev ikke vundet på kills.